god aften, eller hej, eller hvornår den her video bliver set. Det er lidt ud på de sene nattetimer. Klokken er 2:30, og jeg er lidt træt, jeg er lige stået op. Men jeg tænkte, at jeg lige ville lave en lille video omkring en anden Rebuildable Atomizer, RBA. Og det i dagens anledning er det Bliss-systemet fra Doc Dave. Det er fra Vapor Wall, at man kan købe den, og også en anden hjemmeside. Der kommer et link ned i beskrivelsen, for det kan jeg ikke huske lige nu. Blissen er en helt klassisk RBA i rustfri stål, 304 eller 316, det er jeg ikke helt sikker på. Nok 304. Som lige prøver at tage topkappen af, er primært lavet og tiltænkt dual wick setups. Der er 2 wick huller og et filler hole af samme størrelse som wick hullerne. Jeg har hørt om nogen, der har lavet UX med at bruge de 2 her. Men topkappen har 2 lufthuller. De er meget, meget små. Jeg tror, de er nok lige knap en millimeter, måske endda kun. Og der er 2, der sidder præcist over for hinanden. Så eftersom at topkappen den bliver skruet på, og ikke bare sidder på med o-ringen, den bliver skruet nedover, så får man et lufthul, der sidder unaligned, hvis man laver en U-wick. Jeg har ikke lavet U-wicks på den, så jeg kan ikke lige svare på, hvor stor forskellen er, men jeg kan forestille mig, at man får noget tyndere hiv. Som en lille hurtig visning. Topkappen er ubehandlet. Det er ren CNC-skæring overflade. Så den ligner, at den er børstet, men den er det ikke. Det ved ikke, om man kan høre. Jeg lige prøve her. Nej. Der er i hvert fald den er sådan rillet efter selvfølgelig skæremaskinen, der ligesom har bevæget sig hen over overfladen, mens den har drejet rundt. Jeg blev ret overrasket over topkappen. Den er helt utroligt tyk, og vejer også sådan. Topkappen i sig selv vejer mere end en hel Hellfire tank, eller vejer faktisk mere end et helt 1856 batteri. Hvilket skyldes, at den er helt enormt tyk. Både i væggene, men også heroppe i toppen. Der er cirka en halv centimeter heroppe, der bare er rent stål. Faktisk lidt mere end da. Jeg tror måske næsten der er en centimeter. Så den er virkelig tung, og kan godt sådan virke lige lovlig kraftig. Det betyder også, at når den først bliver varm, efter man har kørt lidt tid på den, så går der rimelig længe, før den er kølt ned igen. Og hvis man som mig bedst kan lide at dampe på en kold atomizer, så er det lidt et besvær. Men det er jo en smagssag. Selve kroppen er... toppen havde jeg vist. Der er 2 sådan nogle washers, spændskiver, og en skrue, hvor det en skandal vil spænde ind imellem. Og i bunden er der 2 skruer til den negative ende. Jeg har sat den op med dual wicks og dual coils. 4 vendinger med punkt 20 kantal. Almindelig 510 forbindelse. Og så er der selve tanken. Tanken er af Pyrex glas. Nu skal jeg se, om jeg skal have fat i. Ja, det skal jeg vist. Og der er den her meget, meget fornemme tank protection over, som jeg ikke kan få af. Det er rigtig smart. Nå. Hvad kan man lige gøre? Sådan der kom den. En tank beskytter over, også af
er rustfri, med enormt mange gevind på. Det er måske lige til den gode side. Men det er bare et rør med vinduer, så man kan se, hvor meget juice der er. Og her er selve Pyrex-tanken, som er meget tynd. Hvilket selvfølgelig også er nødvendigt gjort at have den her beskytter på. Og jeg undrer mig lidt over, at man har valgt at lave det på den måde. Jeg ville måske tænke, hvis man havde brugt noget tykkere Pyrex. Det her, det er, jeg vil vurdere, det er 1 millimeter tykt eller sådan noget. Og man kan sige, at den millimeter, som den her ring tilføjer, så kunne man have lavet det af 2 mm Pyrex rør, og så havde chancerne for, at det gik i stykker, været meget mindre. Det her, det er virkelig skrøbeligt. Jeg ødelagde mit første glas, da jeg skubbede det ned over den, først jeg fik den. Heldigvis havde jeg 2 ekstra tanke med. Også selvom jeg havde smurt O-ringene med noget ren VG. Godt råd, hvis man skal have tank på. Lige lidt VG eller PG på ringene, så glider tanken lidt nemmere nedover. Men lige pludselig sagde det lige svup, og så flækkede tanken i hænderne på mig. Fordi den simpelthen er meget, meget, meget tynd. Derudover skal det nævnes, at den jeg har, det er version 1. Der er kommet en version 1,1 eller 2, eller hvad de kalder den. Det er sådan set også lige meget. Men i hvert fald en opdateret version, på grund af at der er nogle lækproblemer med etteren. Første problem er noget med O-ringene til tanken, der var lidt for tynde. Der har jeg selv fundet nogle andre, som var lidt tykkere, som har løst det problem. Og andet problem er, at fillerhullet heroppe i toppen er rimelig stort. Noget for stort. Jeg tror, det er en 2,5-3 mm. Så ligger den her ned, så er der juice overalt. Der er ikke nogen luk til den på den her. Det skulle være løst i de nyere. Jeg ved ikke. Enten så er det blevet mindre fillerhul, så er der selvfølgelig ikke mulighed for U-ikke mere. Eller også så er der kommet en lille dut, man lige kan prikke i. Beskyttelsen her glider bare nedover. Skruer på igen. Med de ualmindeligt mange gevind. Nogle meget, meget fine gevind, det skal lige siges. De er rigtig gode. De føles meget lækre. Godt arbejde. I sig selv, der er den rimelig kompakt. Vejer ikke så meget, men al vægten kommer fra topkappen, som er helt utroligt tung. Jeg vil lige prøve at se. Kommer lige lidt der. Så kører den. Den er... Ja, hvad må den næsten være? Det må næsten være en 22 mm eller 21 mm i diameter. På Precise Plus, der ser det rimelig godt ud. Den er lige en halv millimeter overhæng eller sådan et eller andet i forhold til. Og finishen er selvfølgelig en anden, fordi det er ren rå maskinmøllet. Topkappen er som sagt skruet på, og en O-ring til at beskytte mod læk. Men gevindet, jeg ved ikke om man lige kan ane, gevindet går meget, meget højt op i den her topkap. Hvilket vil sige, at O-ringen den er sådan rimelig overflødig, fordi at væsken kan løbe rundt langs gevindet i stedet for. Det skulle også være løst på version 2, så gevindet er blevet kortere på den her, så det passer med det meget, meget korte gevind, der er på toppen. Igen, det er grundet, at det her det er en af de første, der var af produktion. Med topkappen på. Designet lidt 70'er rumskibsfilm, synes jeg, med de her vinduer. Jeg synes det er fedt. Det er anderledes, og det er ikke... Det er unikt. Den ligner ikke bare alle de andre ABA'er, som jo bare ser ens ud alle sammen. Eneste design ting, jeg har noget imod, det er, at den simpelthen er for tung. Prøv at se på Precision, der tror jeg ligevægtspunktet ender med at være sådan helt herude et eller andet sted. Så det er virkelig, virkelig en tung lille atomizer. Og det kan også mærkes, når man står med den i hånden. Den føles sådan, den bliver meget top-heavy. Men hvis man ikke har noget imod det, så er den rigtig fed. Der er også kommet en titanium version nu, som jo så selvfølgelig løser det problem, eftersom titanium, det er jo meget, meget let. Så jeg er ikke i tvivl om, den er blevet rigtig god. Den her er rigtig god atomizer, rigtig fint kammer. Men grundet at det er en V1, så kan den ikke for mit vedkommende bruges til særlig meget andet end hjemmedampning, fordi at den lægger simpelthen for meget til at have i lommen. Ligger den i lommen, så har man en blå jakke lige pludselig, for mit vedkommende. I hvert fald har man væske ud i hele lommen.
Men til herhjemme, en rigtig fin lille ting. Rimelig nem at sætte op. Selvfølgelig er designet ikke nær så sofistikeret som for eksempel Hellfire og sådan noget, så der er lidt flere problemer med hotspots og lignende. Men det fungerer, det er nemt, og 2 wicks og 2 coils i hvert sit setup, altså det er ikke svært at finde ud af, det kan være jo. Så noget nemmere end at sætte en U-wick op og så videre. Ja, lad os se hvordan den performer, hvordan den damper. Meget, meget fin damp. Umiddelbart rimelig kold, men det er jo grundet, at topkappen er virkelig tyk, og der er meget materiale til at holde på kulden. Når den først bliver varm, bliver dampen selvfølgelig også varmere, og det bliver den så ved med at være lidt for længe, synes jeg. På grund af, at den simpelthen er så tyk, at den kan ikke køle ret godt ned. Er man udenfor, så virker det noget bedre, men indenfor er det lige til den gode side. God smag, meget meget fin. Dog har jeg haft lidt problemer med, at hvis man holder den for meget sidelæns og glemmer hvor fillerhullet er, hvis det vender nedad og den ligger ned, så er der løbet en væske op i kammeret. Hvilket selvfølgelig ikke gør så vanvittigt meget, men løber der meget derop, så er det sgu lidt træls. Så begynder det også at løbe ud af airholes. Det er lidt ærgerligt. Man kan selvfølgelig sige, i og med at det er blevet løst det problem med fillerhullet, så er det jo et mindre problem. Så alt i alt super lækker. Da jeg fik den, der havde Dave ikke renset den. Thumbs down. Jeg har sgu ikke særlig meget respekt for, at man laver en RBA atomizer, og specielt i den her prisklasse. Det er en rimelig dyr sag. Jeg var blandt de første, så der var lidt ekstra omkostninger, og jeg endte med at betale, jeg tror, hvad var det? 100 nogle af $60 eller sådan et eller andet. Og sammenlignet med at en Hellfire koster 84 pund, så synes jeg, at når den er oppe i den prisklasse, så burde han have renset den grundigt, på grund af at den var fyldt med machine oil, og det var ikke noget man kunne mærke, ikke noget man kunne se, der lå bare et lille filmlag. Jeg satte den jo bare op naiv, som jeg bare tænkte det. Jeg har aldrig fået en, der ikke var renset ordentligt. Så jeg satte den op og prøvede at fy for satan en smag af machining oil. Altså fra de her, hvad hedder det, en mølle, drejebænk. Der bruger man jo det her olie til at gøre metal lidt mere arbejdsvilligt, og for at det ikke overopheder. Så jeg måtte først tænke, at fint, jeg kan prøve at koge den sammen med nogle alle de der husråd, I ved. Både olie og jeg bruger altid sådan nogle opvaskemiddelenzymer, opvaskemiddelsalt, man hælder i sin opvaskemaskine. Det er skide godt, de enzymer der, de angriber jo alt oliemateriale. Men det var ikke nok, så jeg måtte til en kammerat, der har en ultralydsrenser, og jeg måtte køre igennem 5 gange, før den ikke smagte af machining oil mere. Så der har siddet meget i den. Det er negativt. Man kan selvfølgelig håbe, at han har lært af fejltagelsen. Der var mange andre, der oplevede det samme. Mange andre, der solgte med det samme, fordi det er et signal at sende. Og det synes jeg også, det er. Er man en producent af mere eksklusive RBA'er, så synes jeg også, man skal gå så meget op i det, at man lige renser sine ting ordentligt, før man sender det ud. Det skylder man fandme både brugere og generelt på dem, der prøver det, på grund af sit ry, sit omdømme.
Der kan jo være folk, der ikke ved, at det er machining oil, der bare tænker, fy for satan, det her det smager dårligt, der er noget i vejen. Og så kan de lave 15 væger, og det går galt hver gang, og smager helvede til hver gang. Og med machining oil, der er så svært at få af for en almindelig forbruger. Det er jo ikke alle, der lige har en ultralydsrenser stående. Det er jo ikke alle, der har materialer til rådighed til at rengøre det, fordi vand og sæbe, det er ikke nok. Så det var en lidt træls oplevelse, men nu efter at det er blevet ordnet, så er den er virkelig lækker. Den er rigtig god. En rigtig god damp, og rigtig fin smag. Dog er der meget, meget lidt throat hit i den her, sammenlignet med mine andre. Den er utroligt mild. Er man til det, så er det dejligt. Jeg nyder det selv om morgenen. Jeg har det jo lidt som mange andre også har det, at om morgenen der er det sgu ikke rart, at man lige bliver angrebet af et hosteanfald på grund af et enormt halsgræs fra eksempelvis en Hellfire, eller hvad end man nu har stående, som er noget mere hissig. Så det er en behagelig damp, en behagelig oplevelse, efter selvfølgelig, at man får renset det her machining oil af. Og en god smag. En lidt mildere smag end nogle andre, men bestemt ikke i den svage ende. Den er fin på smagsfronten. Alt i alt en meget fin atomizer til en, efter min mening, for høj pris. Den skulle være faldende nu til, jeg mener, omkring 120 igen. Jeg smider lige et link til siden. Jeg mener, den ligger omkring $120. Noget mere rimeligt. Også i og med, at han er ny på markedet, eller hvad man skal sige. Og ikke har noget stort omdømme at have det i, modsat nogle af de andre. Så blevet en bedre pris, end hvad det var. Af andre ting, jeg sagde, der var en titanium version. Det er der også. Som jo selvfølgelig vejer mindre, og er titanium. Titanium har nogle andre thermale, thermal egenskaber, end rustfri har. Hvilket muligvis også kan betyde, at den kan køle lidt hurtigere. Og måske heller ikke holder på varmen så længe. Som er efter min mening er den største svaghed ved den her, fordi det er så stor en klump stål, at når den først bliver varm, så går der gerne 10-15 minutter, før den er kold igen. Andre rygter, så arbejder han på en mini-udgave, altså det vil sige en, der skal tage størrelse efter de smallere, de her 16, 17, 18 mm stil, a la Hellfire og andre deslige. Og så er der nogen, der har efterspurgt diverse ting, blandt andet at topcappen ikke skulle skrues på, skulle være almindelig O-ringe, så muligvis bliver det ændret i et senere revision. Snakken har gået på 2 O-ringe for at holde på den, så man kunne dreje den. Samt kun et airhole, der så bare skulle være lidt større. De er utroligt små airholes. Det er virkelig et tight draw. Det er klart det hårdeste hiv, jeg har. Hvad det minder om? Det minder om... det er næsten svært at sige, hvad det minder om. Det minder næsten om altså en clearomizer, der er skruet for hårdt fast på et mod, altså der ikke kommer nok luft igennem. Det er virkelig, virkelig tæt. Det er ikke for tæt, men det er stramt. Det er ikke luftigt, det er ikke en send på nogen måde. Vi er helt over i den anden boldgade. Men alt i alt, det er super fin ABA. Det var Bliss fra Doc Dave, Vaporwall. Links nede i beskrivelsen. Det var vist alt for mig her tidligere om morgenen. Ha' det godt.